Hvordan man pranker sine venner med Google Chrome. Først går man ind på Google og skriver Upside Down Chrome. Så vælger man den første. Så kommer der et billede af, hvordan det kommer til at se ud, og så trykker man folk til Chrome. Så trykker man installer, og så installerer den det. Så skriver den, at Upside Down nu er installeret. Så går du ind i værktøjslinjen, og går ned på den, der hedder værktøjer, og så går du ud i den, der hedder udvidelser, og trykker på det. Så ligger der en, der hedder Upside Down. Så kan man trykke deaktivere her, fordi den nu er aktiveret, eller så tryk deaktivere for at deaktivere den, så det ikke er der mere. Det er sådan, man prankede sine venner med Google Chrome.